Hej Søren, det er Jens. Jeg ville bare lige ønske glædelig jul og godt nytår, og så lige vise dig, hvad det var, jeg havde lavet som sådan et demonstrationsprojekt her. Det du kan se her, det er, at jeg har min padde, så har jeg et stykke servo, monteret med ganske almindelig ledning, bare hen til min Raspberry Pi. Det du kan se lige nu, det er, at den er monteret med et Ethernet-kabel. Det er fordi den dongle, jeg har, åbenbart er lidt ustabil til wireless, men princippet er det samme. Så har jeg gjort det, jeg har lavet et shortcut på min desktop her til et lille stykke software, hvor jeg ganske simpelt kan trykke her, og så kontrollerer den så servoen. Selvfølgelig her kan man lave forskellige former for andre ting, som presets for eksempel. Nu er det her så bare et eksempel, jeg har lavet med noget PHP på bagsiden. Men i bund og grund, så når jeg vælger noget hernede, for eksempel maksimum, så kører den servoen til maksimum. En medium kan jeg gøre der, plus at jeg så selvfølgelig kan steppe den enkeltvis op og ned, hvis jeg har lyst til det. Ja, men det var bare det, jeg ville vise dig. Vi snakkes ved. Kan du have en fortsat god jul og godt nytår. Hej.